Jeg skal redegøre for A og B's funktioner i en eksponentiel funktion. Så derfor har jeg oprettet sådan her 2 fine skider inde i mit Inspire-dokument og indsat den generelle regneforskrift for en eksponentiel funktion, som er b gange a i x. Og først vil jeg lige vise, at b er skæringspunktet med y-aksen. Og det kan vi se i og med, at når vi rykker skyderen her, så ændrer skæringspunktet sig. Så hvis vi nu står b lige 3, så kigger vi hernede, 1, 2, 3, og så skærer den så med 3. Så skal vi lige prøve at se, og hvis vi nu ændrer den til 0, så skærer den med 0. Og a er fremskrivningsfaktoren, og det betyder, at det er den faktor, man ganger en y-værdi med, når man går 1 hen af x-aksen. Og det kan vi også se i og med, at jo større vi ligesom gør den, jo hurtigere, eller man kan sige, jo større vokser den ligesom med fra gang til gang. Så nu kan vi se, at hvis a er 1 eller under, så har vi ikke nogen stigning, og dermed er det en konstant funktion, når den er under det. Derfor kræver man også i eksponentielle funktioner, at a er større end 0 og ikke lige 1. Og at b også er større end 0. Ja. Så er jeg også blevet bedt om at gennemgå gennemgå udregningen eller løsningen af en setup på en eksponentiel funktion, hvor jeg har lavet den her, der hedder 4 i x minus 24 lig 1000. Og så først så plusser jeg med 24 på begge sider, så jeg har 4 i x lig 1024. Derefter anvender jeg logaritmeregnereglen log a i x lig x log a, sådan at jeg har, at log 4 i x er lig x log 4. Så x log 4 er lig log 1024, og dermed får vi, at x er lig 5. Så det var sådan set